Så kan jeg fortælle dig, at jeg kommer fra Orø, og jeg kan høre dit foredrag. Jeg glæder mig til at høre det her om invasionen i 1944. Men jeg kan høre det her foredrag i aften, fordi det er før 1. juli. Så ved du næsten, hvor jeg skal hen, for jeg skal få mange Orø-borgere at spørge. Du har udtalt en gang, at vandveje og landveje skal stilles lige. Og hvis det ikke er valgflæsk, så kunne jeg godt tænke mig, at du uddybede det. Ja. Jeg mener faktisk, at i forbindelse med kommunalreformen, så er det en fejl, at man har lagt færgerne til de større danske småøer ud til kommunerne. Fordi de er meget udsatte i de kommunale budgetter. Jeg vil ikke kritisere lokalt. Det er klart, det er lokale prioriteringer, der afgør tingene. Men lige præcis omkring sådan en livsnerve, så synes jeg faktisk, det burde være staten, der havde ansvaret for færgedriften til de større danske småøer. Ja, det har de jo også, fordi de har givet et bloktilskud på 4,5 millioner kroner til øen generelt, og 1,2 millioner for, at vi kan sejle gratis. Men de er desværre ikke øremærket, så du kunne sikkert få mange stemmer over på Orø, hvis du lovede os, at du ville gøre noget for de senere afgange. Altså, jeg mener klart, at som jeg siger, at det skal tilbage til staten, fordi man må have en masse stordriftsfordele i, at man har et fællesselskab, man kan bare tænke på administrationen, indkøb af færger, havn, vedligeholdelse osv., have det på statslige hænder. Det ser vi også i Sverige og Finland. Der er mange steder, for eksempel mellem Gotland og den nordlige ø, nord for Gotland, der er det gratis at sejle for alle, ikke kun for øboerne, men også for turister og erhvervsfolk osv. Og det synes jeg, det skal være en håndsrækning til de større danske ø-samfund. Det er klart, at hvis du har en lille villa på en lille småø, så kan du ikke regne med statslig færgedrift. Men jeg synes, vi skal, når det er en statslig opgave også at etablere landveje til de mindste flækker alle mulige steder i landet, så skal det også være en statslig opgave. Men indtil det, den ting bliver vedtaget, kunne det så ikke være rart, hvis man sagde, at de penge, som staten giver til bloktilskud, bliver øremærket, så de ikke går bare ned i den store kommunale kasse? Altså man kan sige i hvert fald, at det er vigtigt, at man hele tiden kigger på, hvordan sørger vi for at servicere også de her samfund. Jeg vil sige, der er så alternativ også til Holbækfærgen jo for Orø, hvor man kan komme over til Hornsherred. Det koster penge. Og det er klart, det koster penge, ja. Og det skal være gratis, selvfølgelig reglerne for staten. De får et bloktilskud, Holbæk Kommune, for 1,2 millioner, for det kan sejle gratis. Mm. På den anden færge, den er privat, der skal betales. Ja. Og det er klart, at man må se tingene i en større sammenhæng. Og der har jeg også forstået på Carsten Andersen, og tidligere byrådsmedlem også for Venstre, har kommet med nogle forslag, som de også vil kigge på. Så jeg synes bestemt, selvfølgelig, man skal kigge på det i en større sammenhæng. Og jeg synes også, hvis ret skal være ret, da jeg foreslog det her tilbage for et års tid siden, at det skulle være statslig regi, der var det ligesom som om, at man lokalt i Nordvestjylland sagde, jamen det er ikke noget problem her. Vi sparer ikke på færgedriften, og det har vi jo så set desværre, at både i forhold til Kalundborg og så også i forhold til Holbæk, at det er vigtigt, at vi har en stabil færgedrift både til Sejrø og så også til Orø. Så jeg synes, mit forslag til Bertel Haarder, det er, at som indenrigsminister, det er, lad os tage tilbage i statsregi og drive det der. Selvfølgelig skal man også kigge på, hvor mange der bruger de enkelte afgange, fordi vi skal selvfølgelig alle sammen tænke økonomisk rationelt. Men vi skal også tænke på de folk, der bor på de her øer. Det er jo Isefjordens perle, vi snakker om med Orø. Og den har jo masser af andre gode værdier for Holbæk, som er vanskelige at gøre op i penge. Men der er jo masser af turistindsigter, og vi kan få det endnu bedre. Der er blevet etableret en brus på Orø med blandt andet EU-midler, hvor der er gode folk, der står bag. Og det er synd, at de her spirende tendenser på Orø selvfølgelig ikke får de bedst mulige udviklingsvilkår. Og det går jeg kraftigt ind for.